Ja, så skal vi få tøj på? Skal vi kun få tøj på, skat? Hvad siger du? Ja? Er det dig, skatpige? Er det dig, mors nulle basse? Er det dig, smukke? Kan du lige kigge? Er det dig? Er det Victoria, der er derinde på lige kigge? Ja? Er det dig, mors lille skattepige? Ja, måske. Nå, så er det nok mys, eller hvad? Så er det nok, eller hvad? Har jeg misset dig nok, så? Nej. Det får ikke for lidt, den fjernbetjener der, eller hvad? Skal vi lige se, om der er noget? Ja, okay, du skal ud på toilet, så du skal tisse, kan jeg høre. Ja, det. Ja, okay.